Hej alle sammen, og mega, mega mange gange velkommen tilbage til min kanal. Hvis du er ny her, så husk at abonnere nedenunder, og tryk på en lille klokke, så du altid får besked, når jeg poster nye videoer, fordi ellers er det altså ikke sikkert, at man gør det. Hvis ikke I har set min sidste video, så ved I ikke, at mit kamera er gået i stykker. Så sidste video var ikke i lige så god kvalitet, selvom egentlig den er filmet i 4K, men lyset er bare åbenbart helt anderledes, når man filmer på en telefon. Så jeg har købt et nyt kamera, eller jeg har købt et nyt brugt kamera, fordi det var, hvad jeg lige havde råd til, og det tænkte jeg egentlig var helt fint. Og det er faktisk endda en model nyere eller bedre end det kamera, jeg havde før, og jeg fik det til en super god pris, hvor jeg blandt andet også fik en ny mikrofon med, så der var måske også lidt anderledes lyd i. Den burde i hvert fald være bedre, jeg synes i hvert fald selv, det lyder bedre, men ja, jeg har ikke fået lavet så meget med kameraet og stillingerne på kameraet, og jeg har også lige prøvet at få lavet mig en lille monitor her. Så jeg håber i hvert fald egentlig, at I kan se forskel, og I kan se, at det ser mega nice ud, for jeg synes i hvert fald, det ser mega nice ud. I hvert fald på min monitor. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvordan det ser ud, når det kommer på min computer. Men seriøst, når jeg købte det her nye kamera, så føler jeg virkelig, at jeg har fået en helt ny sådan gejst, eller sådan til at lave videoer til jer, og jeg glæder mig bare her meget, fordi jeg har mega mange videoer. Jeg har dog ikke så meget tid, men jeg har her mange videoer, jeg godt vil have filmet, så jeg glæder jeg virkelig til nogle mega fede videoer snart. Og den her gang, som I kan se på titlen, eller allerede har set, hvis I har klikket på den her video selvfølgelig, så bliver det et wish haul, og det er faktisk en video, jeg har filmet 3 gange nu. No joke. 3 gange. Først filmede jeg den på et kamera, jeg havde lånt af min veninde Nico, som var mega sød af hende. Kvaliteten på hendes kamera var altså bare ikke helt optimal. Og anden gang, der filmede jeg den på min telefon, fordi at jeg egentlig troede, at lyset var helt fint. Eller det kunne jeg jo ikke se, så jeg filmede den uden at tænke videre over det. Så så jeg den på mit computer, og så nu hvor jeg har købt det her nye, så synes jeg ikke, at jeg vil poste den. Derfor så vil jeg vise jer tingene for 3. gang. I kan lige eventuelt se, hvordan det så ud på de sidste 2 klip her. Mega tusind mange gange tak, og kæmpe shoutout til Nico for at lade mig låne dit kamera. Det var virkelig reddet min røv her. Og så lige nu filmer jeg med på min telefon, men der står, at den kan filme i 4K. Så hvis I ser den video, så er det altså fordi, jeg som sagt synes, at det, var til at leve med som en midlertidig løsning. Så ja, jeg håber, I kan forstå, hvorfor at, jeg ikke har ville bruge det. Så jeg håber virkelig, at pengene, jeg har brugt på det kamera, var det værd. I hvert fald taget for min rejseopsparing, desværre. Så må jeg vende med at rejse lidt, men jeg synes, at det her, det var vigtigere. Men jeg tænkte egentlig bare, at vi skulle komme i gang med det her wish haul nu, fordi at det er efterhånden sådan 2 eller 3 måneder siden, jeg købte de her ting, og måske en måned siden, at jeg fik dem. Men nu har jeg fået tid til at filme det, og jeg har egentlig åbnet pakkerne, som sagt, for det gjorde jeg jo, da jeg filmede den første video. Men jeg kan jo stadigvæk vise jer tingene alligevel og fortælle jer om dem, nu hvor jeg så faktisk har fået dem. Lad os egentlig bare komme i gang med den her video. Det første, jeg lige trækker op af min lille samling her, er det her ur. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men det tikker faktisk ret højt. Det er i hvert fald helt klart noget, man kan høre, hvis det ligger fremme i rummet. Og det er egentlig, ja, pink. Jeg ved ikke, om jeg kan finde billederne. Hvis jeg kan, så kommer de frem på skærmen, men det er ikke sikkert, at jeg kan det, for det er jo som sagt så lang tid, jeg købte det. Men jeg er 110% sikker på, at jeg ikke købte det her ur i den her farve, og det koster selvfølgelig max. Altså, jeg tror, det koster 14 kroner eller sådan et eller andet. Og det fungerer jo, for jeg har faktisk stillet det, og ifølge den her, så er klokken 10:55, og det er den også i virkeligheden. Så det passer, men det var ikke helt den farve, jeg bestilte, men jeg synes faktisk stadigvæk, at det er helt vildt fedt. Og jeg kunne godt finde på at gå med det, hvis jeg lige havde det rigtige outfit på. Ja, jeg synes egentlig faktisk, at det er ret fedt. Så Wish kan man sagtens købe ur på, hvis det er. Selvfølgelig kan man godt mærke, at kvaliteten på det her ikke er så god, men alligevel, altså det kan man jo ikke se. Så jeg er ret glad for det her ur i hvert fald. En ting, der skuffede mig lidt, af de her øjenvipper. Der står, at det skal være mink 3D hår, og det er det altså ikke. Jeg ved ikke engang, hvor meget 3D der er over dem, ikke rigtig meget. Og de så helt klart 100% sikkert ikke sådan her ud på billedet. Og jeg har altså købt øjenvipper før på Wish, eller også var det på eBay, hvor at jeg har været mega glad for dem, så man kan altså godt være heldig, men de her er da godt nok skrald. Det var sådan lidt øv, men igen, jeg har kun givet sådan noget 7 kroner for dem, så ikke fordi jeg havde regnet med, at de var gode, men man kan da altid håbe. Så har jeg købt et iPhone cover. Og det der med de her iPhone-covers, der igen også koster ingenting, det er, at man selvfølgelig godt kan mærke, at kvaliteten ikke helt er der. Det er ikke lige så tykt som så mange andre, så det beskytter nok ikke lige så godt, men det passer fint, og det ser virkelig godt ud. Jeg synes, det er helt vildt pænt, det her blade noget. Og det går en lille smule op over skærmen, men igen, ikke så meget. Så hvis du har det her på, skal du være lidt ekstra forsigtig med din telefon. Men igen, det fungerer, og det er altså 10 kroner værd. Så prøvede jeg at købe noget tøj, og det er altså første gang, jeg har købt tøj på Wish eller eBay eller til ingen penge. Men jeg synes, det kunne være meget sjovt og interessant at se, om det her tøj
rent faktisk ser sådan der ud i virkeligheden, fordi så er det eddermame med noget billigt tøj. Det første tøj, jeg lige finder frem her, er de her cykelshorts, og jeg er ret så vild med cykelshorts. Jeg synes både, den der lange cykelshorts-trend er super fed, men så synes jeg også bare generelt, at det er rart at have cykelshorts indenunder, hvad hedder det, nederdel og kjoler. Og jeg kan ikke huske, hvad størrelse jeg købte med. Det var i hvert fald ret stort, fordi jeg ved godt, det er småt i størrelsen, når man køber fra sådan noget Kina. Prøv lige at overveje, altså hvor små de er. Jeg ved ikke, om I kan få fornemmelsen af det. Men de er virkelig stretchy til gengæld, så jeg kan faktisk godt få dem over min lår. De er alt for sådan korte i stoffet, til at jeg kan få dem op over min røv. Og så fordi, at de ja, var for små, så blev de også helt stretchy, så man kunne se igennem dem, og det var ikke så godt. Så jeg overvejer lidt, om jeg skal give dem til min lille søster, fordi hun kan måske nok passe dem. For ellers er de jo egentlig meget fine, og kvaliteten er jo også fin nok, og det er meget ret stof sådan noget. Udover det lugter lidt. Men de er sikkert fine nok i hvert fald, det kan jeg godt forestille mig. En stor skuffelse var den her trøje. Den er crap. Stoffet er for det første virkelig tyndt og billigt og gennemsigtigt, og syningerne er rigtig grimme. De er skæve, de er whatever, og så ser den overhovedet ikke ud, som den gjorde på det billede, da jeg købte den. Der var det mere sådan en stram, hele vejen igennem-agtig top, og hvor den ikke var sådan kort her omme bagpå. Det her ligner lidt sådan en bralette, og det var det altså ikke den, jeg købte. Altså, jeg filmede i den første video, hvad jeg prøvede den på, så det kan jeg lige sætte ind til jer, så det er derfor kvaliteten og lyset er ret fucked. Men så kan I se, hvordan den ser ud på, for der prøvede jeg den lige på hurtigt og ærligt. Altså, det er ikke så slemt, men det kunne helt klart godt være bedre. Så hvis jeg skulle bruge den, så skulle det være inde under sådan en mesh eller gennemsigtig trøje. Tænker jeg, skjuler det lidt. Det er noget billig lort. Det næste og sidste stykke tøj, jeg har købt, det er den her bandeau sorte top, og på kamera ser den nok helt fin ud. Jeg ved ikke, om I kan se, at den er syet en lille smule, ja, skævt. Den er syet meget skævt, og det her stof, ikke? Det føles virkelig som en skraldesæk, og den er kæmpestor, hvilket er virkelig underligt, når de altid er så små i størrelserne. Der har jeg også filmet et klip på i den første video, jeg filmede, hvor jeg prøver den på, hvis I vil se det. Men den her kommer i hvert fald direkte ud i skraldespanden, fordi det er virkelig det rene lort. Så er det sagt. Så har jeg også købt 3 wallstickers fra Wish. Og det tænker jeg, at det kan man ikke gå galt i byen, men det kan de simpelthen ikke lave lort. Jeg har selvfølgelig ikke hængt dem op på min væg endnu, så jeg ved ikke, hvordan de klistrer og hænger fast. Men det finder jeg ud af til den tid. Men jeg har købt 3 stykker. Den første ser sådan her ud. Der står, life isn't about waiting for the storm to pass. It's about learning how to dance in the rain. Og jeg synes egentlig bare, at det er, altså, det er et fedt slogan, motto. Det er et, jeg kaster indenfor, og så står det selvfølgelig ikke helt i rækkefølge, så man skal lige selv klippe det ud, tænker jeg, og sætte det i den rigtige rækkefølge, tror jeg, fordi ellers så kan man ikke rigtig læse, hvad der står. Jeg kan i hvert fald godt lide sådan nogle her wallstickers, og jeg kan godt lide, hvad hedder det, sådan nogle motiverende quotes. Jeg tænker, det er sundt at have, ja, omkring sig som en motivation at kigge på i sin dagligdag, så det tænker jeg i hvert fald, jeg får brugt. Og så den her er nok den, jeg er allermest glad for, fordi at det er virkelig sådan, altså mig i en quote. There's the thing, do be positive. Ser jeg helt gul ud? Men i hvert fald så er det her mit sådan life motto, og det skal helt klart frem og hænge et sted, hvor jeg nemt kan læse det hver dag. Og jeg synes bare, at det er vigtigt at sprede positivitet og være positiv i sit liv, fordi så går alting altså bare generelt meget bedre. Så I really like this one. Og det sidste, eller ikke den sidste ting, men det sidste wall sticker, kan I ikke rigtig se, fordi at det er forskellige klistermærker, der bare lige ligger oven på hinanden. Men det er et ansigt, hvor der er nogle flotte øjne og læber, og det minder mig bare om beauty og makeup, og jeg synes bare egentlig, at det er super flot, og det tænker jeg også, jeg skal op og hænge et sted. Jeg ved dog ikke helt hvor, fordi den er lidt stor, men det må jeg finde ud af. Jeg synes i hvert fald bare, at den var ret så flot. Og den sidste ting har jeg faktisk herhen et øjeblik. Det sidste, jeg har købt på Wish, er de her solbriller. Og kan vi lige snakke om, hvor vold mega hammerne fede de er. Altså, de ser jo herredyre ud. De føles billige. Altså, men jeg vil sige ærligt, jeg har prøvet nogen, der føles billige, og de vejer ingenting. Så når jeg har dem i håret, så falder de altså lidt ned. Og det er bare lige et downfall, men altså, når man har dem på, så fungerer de. Altså, jeg kan, nu kan I se mit ringlight. Men jeg bliver i hvert fald ikke blindet af at kigge direkte i mit ringlight. Det er faktisk virkelig rart. Jeg burde filme sådan her. Men de ser sådan ud, og så har de den her gulddetalje her, og de passer mit ansigt og er lækre store. Jeg har et ret stort ansigt, hvis ikke I vidste det, så det er ret fedt, at jeg kan finde solbriller, der rent faktisk kan passe mig. Det var egentlig et rimelig sådan hit and miss haul her fra Wish. Men altså, det er jo egentlig fint nok, når man har givet så lidt penge for det, så går det nok. Og jeg synes i hvert fald, det er nogle
sjove videoer. Så hvis I kunne tænke jer nogle lignende videoer, eller bare generelt, I har nogle andre videoforslag til nu, hvor jeg har fået min. Jeg har jo egentlig hele tiden haft motivation, men hvis jeg har fået lidt ekstra motivation til YouTube igen, så må I meget gerne skrive videoforslag nedenunder. I må meget gerne give videoen et thumbs up, hvis I kunne lide den, og hvis I kunne tænke jer flere Wish eller eBay, whatever hauls i fremtiden. Og så husk som sagt at abonnere, hvis ikke du gør det i forvejen. Husk at trykke på en lille klokke, og så ses vi egentlig bare i min næste video. Okay, det lyder meget mærkeligt. Så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!